Hej, det er Michael fra feriebier.dk. Jeg vil lige vise turen ned til stranden her fra den sydlige del af Løkken. Der var en gammel fætter. Her kan I se den nye Løkken By Camping, som er byens mest centralt beliggende campingplads. Der er kun 5 minutters gang ind til, jeg ved ikke om man kan se den her. Jeg kan ikke rigtig komme til at kigge, men i hvert fald så er der kun 5 minutters gang ind til Løkkens centrum. Den vej jeg kommer ud til nu her, det er den vej man rammer, når man kører ind i Løkken Syd. Og man kalder det også det her for Sydstranden. Du ser, der kører hovedvejen Aalborg Hjørring her. Og man skal altså bare dreje til venstre ved Løkken Syd, så kører man direkte ned på stranden her. Det ser ud til, at der er meget få biler lige her. Det er lige fredag inden pinseferien, så der er mange mennesker på vej til Løkken nu her. Alle folk vil op i deres sommerhus og på campingpladsen i det her fine vejr. Der er jo 25 grader her sidst i maj 2012, og stranden den viser sig fra sin absolut bedste side lige nu. Bortset fra at vandet ikke er blevet opvarmet nu, så det er altså stadigvæk pissekoldt. Der er der jo folk, hvor det ikke generer så meget, men så er vi hernede på stranden. Der er Løkken Strand. Det er, som de fleste ved, Danmarks bedste badestrand. Der er selvfølgelig, hvis man fortsætter mod syd, så er der selvfølgelig badestrand, som minder meget om i Saltum og Blokhus, men det ligger jo ikke så tæt på Løkken, så derfor kan de ikke helt klassificeres i helt samme klasse. Der kan I se nogle af badehusene her, som Løkken er så kendt for. Og det her, det er altså Sydstranden, hvor man må køre ned med biler. Hvis man kører ned på, eller man kan ikke køre ned på stranden, men helt inde i Løkken By, der nede ved molen, der kan man gå ned til stranden, og der er der altså en bilfri strand, hvor man roligt kan lade børn og hunde og så videre boldre sig. Der er vist noget med, at de skal gå i snor om sommeren eller noget, men hvis hunden er lille og sød nok, så gør det nok ikke så meget. Håber vi da. Så ja, sådan ser det ud, når der er virkelig skønt med. I juli måned, der er jo sorte biler ud af her, men der kan man nogle gange bare gå på stranden helt inden for Løkken By, og så er der altså faktisk, eller på grund af at der ingen biler er, så er det ikke så fyldt ud, selvom også der ligger mange mennesker, men det virker lidt mere spredt, når ikke de har deres store biler med. Det var det. Det var bare lige for at vise Løkken Strand nogle gange her. Jeg har næsten lyst til at have bitter, hvis ikke man vidste, at det kun er en 10 grader eller sådan noget. Det er lige den kølige ende til mig. Det var det. Tak fordi du kiggede med, og I må have en rigtig god pinse. Og husk at kigge forbi feriebier.dk, der er lidt mere informationer.